koster på lidt 52 meter. Og jer der spiller, eller der har spillet med mig, I ved, at jeg plejer at sige, at det er bare noget vi leger. Så i dag skal vi lege. Jeg har taget en loop med, og så prøver vi. Der er nogle gode kornhuller herude. Og 2, det er 44 meter. Det er op ad træerne. Det gik sgu da meget godt. Hul nummer 3, det er 61 meter. Ned ad vejen ind til højre. Og så bliver det lykke. Jeg faldt ned af. Hul nummer 4, det er 47 meter og lidt nede mellem alle træerne. Det er lækkert sådan en. Nummer 5, det er 45 meter. Igen. Bare noget, når vi tager den. Hul nummer 6, 54 meter, og det er lige dernede, og det er jo bare lige hele vejen, og det er det nemmeste i hele verden. Altså, på nærmere det ikke er. Og så vil vi gøre 3 og sådan noget. Det prøves. Det var gået meget værre.
Hul nummer 7, det er 47 meter. Ja, lige frem, som alle de andre huller her. Og jeg hedder altså bag. Dumt nok vej. Det er ikke så slemt, som jeg har regnet med. Så er det på hul nummer 8. Det er 75 meter, så det er jo så banens absolut længste hul. Gå herop bagved, som på alle de andre. Jeg tror, jeg er tilfreds. Hul nummer 9. Absolut det korteste hul. 29 meter. Igen. Det er oppe bag træerne. Så glemte jeg lige, hvor lige sådan en hul. Når nu den skal grave sig i hækken, så er det jo ikke det værste, der måske. Ja. Så kom jeg rundt på Løgumkloster med min lup. Det er skideskægt. Så skal du bare ud og have det sjovt, eller vil du gerne have øvet de der helt tighte, langsomme kast, så enten tage din potter og din nippe, eller tage en loop, den er skideskæg, og så bare ud og finde en lille bane i en skov, eller bare gå i skoven og finde nogle steder at kaste efter, og nogle sjove linjer. Så ud og øve, ud og have det sjovt, det er bare noget, vi leger.